Slår man ordet helt op i ordbogen, så er en helt beskrevet som en person, der har udøvet en heroisk handling, som at sætte livet på spil for at redde andre. Og det har danskeren Anders Lassen netop. Han var en vaskeægte helt, og han fik til med tildelt Victoria-korset, den højeste britiske orden, der kan blive tildelt en person for at have udvist tapperhed i fjendens nærvær. Han er en af blot 4 danskere, der har modtaget Victoria-korset, og desuden så er han blandt de 10 højst dekorerede soldater under 2. verdenskrig. Anders Lassen han bliver født i 1922 på Høvdinggård nord for København, og fra han var 18 år sejlede han i handelsflåden, blandt andet for A.P. Møller Mærsk. Men efter kort tid, der meldte han sig ind i den britiske hær. Mange af hans familie de havde gjort karriere inden for militæret og havde modtaget medaljer for god tjeneste, blandt andet under slaget på Dybbøl i 1864. Og under hans træning i den britiske hær, der viste det sig, ikke overraskende, at han var en født soldat. Og han blev optaget i den britiske specialenhed SBS, der var en del af marineinfanteriet. Da 2. verdenskrig den brød ud, der var det SBS og Anders Lassens opgave at lave kommandoræs i det tysk besatte område i Europa. Det var hurtige og lydløse angreb, der ofte foregik under forklædning og i små primitive fiskerbåde for ikke at vække opsigt. Han deltog i utallige succesfulde operationer, specielt i det græske øhav. Og han var også respekteret i den britiske hær og populær for hans gode humor og ikke mindst mod. Han stiger derfor også hurtigt i graderne, og han bliver i 1944 udnævnt til major. Anders Lassen han bliver i krigens sidste år beordret til at lede en patrulje, som havde til opgave at angribe tyske støttepunkter ved Comacchio-søen i Norditalien. De allierede de havde gennem 2 år kæmpet sig vej op gennem Syditalien og skulle nu det sidste vej op nordpå, hvor tyskerne de havde deres stærkeste befæstninger. Anders Lassen og hans patrulje de var eliten i den britiske hær, og dermed de første til at skulle bryde tyskernes fæstning i Norditalien. Deres opgave det var at påføre tyskerne så mange tab som muligt og narre dem til at tro, at hovedangrebet det var blevet sat ind. Patruljen den ville nærme sig tyskerne ved at forklæde sig som italienske fiskere og dermed overraske dem. Batteria! Agon! Desværre, der lykkedes det ikke ham og patruljen at nappe, og tyskerne de åbnede voldsomt ild, da patruljen den nærmede sig. Patruljen der bliver lammet og kaster sig i skylden. En situation, der til sidst vil koste dem alle livet. Det indser Anders Lassen, og han løber alene mod det første tyske støttepunkt. Og i en regn af kugler, der lykkedes det ham at kaste håndgranater mod tyskerne og dræbe dem alle. De andre tyske støttepunkter, de var helt paf og forstod ikke, hvad der lige var sket. Det gav resten af patruljen tid til at komme på benene, og sammen med Anders Lassen ødelægge yderligere 2 støttepunkter. Og da han stadig løbende 100 meter foran sin patrulje kommer frem til den næste bunker, der råber tyskerne om overgivelse. Men i det, at han stopper op, der bliver han ramt af spærreild fra et andet tysk støttepunkt. Og dødeligt såret, der falder han til jorden. Men selv da, der lykkes det ham at kaste et par håndgranater ind i bunkeren og dræbe og såre alle i den. Gruppen den kommer ham til undsætning og vil bære ham væk, men han nægter. Han mente, at han ville dø, uanset hvad der blev gjort. Og han døde også kort tid efter. En af de mænd i patruljen, som kendte Anders Lassen bedst, det var seniorsergeant Leslie Stevenson. Og han har senere fortalt, at Anders han havde en forudanelse om sin egen død under missionen ved Comacchio-søen. Alligevel, der var han totalt upåvirket under hele operationen. Det lykkedes gruppen at komme hjem med kun 3 faldne, heriblandt Anders Lassen, takket være netop ham. Og for sin indsats ved Comacchio-søen blev Anders tildelt Victoria-korset som den eneste udlænding under 2. verdenskrig.